mig sige det sådan, at hvis du vågner en dag med mange tømmermænd, og du har sindssygt ondt i hovedet, så er det ingenting i forhold til den smerte, du får i hovedet af poppers. Du kan få de her voldsomme hjertetilfælde, som du rent faktisk, hvor der er beretninger om, at du kan dø af det. Hovedpine, besvimelse, blodtryksfald og alvorlig forgiftning. Sådan lyder bivirkningerne af stoffet amylnitrit, bedre kendt under navnet poppers. Blandt unge, og især i det homoseksuelle miljø, bliver det flydende stof brugt som sexstimulerende rusmiddel. Ved at sniffe væsken opnår de en kortvarig rus, som bedst kan sammenlignes med et voldsomt adrenalinkick, og for mændenes vedkommende får de lettere rejsning. En af dem, der har prøvet kræfter med stoffet, er en 26-årig studerende. Han har her ønsket at optræde anonymt, og i indslaget har vi valgt at kalde ham for Jesper. Ja, det var en gang i omkring år 2002 på min skole, hvor vi holdt temafest, og vores hold bestemte selvfølgelig, at det skulle være en pornofest. Og en af lærerne, han var meget gode venner med en nede fra pornoshoppen Paradis, og så lånte vi en masse rekvisitter derfra. Blandt andet så fik vi nogle flasker poppers med. Amylnitrit blev i sin tid udviklet som hjertemedicin for at behandle blodpropper. Op gennem 90'erne blev stoffet mere og mere populært blandt raske unge, der brugte poppers som et feststof. Men de mange mulige bivirkninger fik i 2003 Sundhedsstyrelsen til at indstille til Sundhedsministeriet, at poppers skulle under bekendtgørelsen om euforiserende stoffer. På daværende tidspunkt var der registreret 4 alvorlige tilfælde af forgiftning. Hos Stofrådgivningen i København sidder misbrugsekspert Henrik Rindum, som er en af de førende eksperter på området. Han forklarer, at sniffning af poppers udvider kroppens blodkar. Når du udvider alle blodkarrene kraftigt med poppers, så bliver der et større arbejde til hjertet, fordi det får en masse blodkar, der står åbne, og så skal der pumpes meget mere blod rundt for at fylde dem op. Og det kan godt give nogle problemer. Hjertet pumper hurtigere og hurtigere, og til sidst så går det så hurtigt, så hjertet ikke kan følge med i sin egen rytme, så at sige, og så kan du risikere at dø af hjertestop. Den 18. februar 2004 fulgte Danmark efter Sverige, Frankrig, Holland og USA og gjorde poppers ulovligt. Men et kort smut ind på den homoseksuelle chatside homospot.dk antyder, at det ulovlige stof fortsat er nemt at få fat på. Der går ikke længe, før vi har en liste over flere københavnske sexshops, som angiveligt stadig sælger poppers. Rygtet siger, at det stadig er let at få fat på poppers i de københavnske sexbutikker. Vi tager en tur ned ad Istergade for at undersøge sagen. Vi vender tilbage til Istergade senere i indslaget. Til dato er der i Danmark ingen registreret dødsfald som følge af poppers. Det er dog ikke til at sige med sikkerhed, da stoffet forsvinder ud af kroppen kort efter indtagelse og ses altså ikke ved en obduktion. Til gengæld er en meget normal bivirkning en voldsom hovedpine. Når du udvider blodkarrene, så udvider du dem også op i hjernen. Og det vil sige, at den store bivirkning her er, at du kan få en dundrende hovedpine, hvis du bruger for meget af det. Det kender Jesper til. Jeg er ret sikker på, at det ikke var særlig meget, og det var måske et snif i hvert næsebor. En enkelt indånding igennem hvert næsebor. Det var en mærkelig fornemmelse, fordi det sortnede sådan rimelig meget for øjnene, med prikker over det hele. Og det hele, det var sådan, det svimlede faktisk lidt rundt. Og efter et halvt minuts tid, tror jeg, der gik, så stoppede det med at sortne for øjnene, som egentlig var rusen. Og det begyndte at dunke sindssygt meget om i baghovedet. Tilbage på Istedgade har vi uden at fortælle, at vi journaliststuderende besøgt 10 sexbutikker. Det lykkedes os at få tilbudt poppers flere steder på Istergade, blandt andet i butikken bag mig, hvor en flaske som denne koster 150 kroner. Vi vil gerne have spurgt butikken om, hvorfor de sælger det ulovlige stof, men de har ikke ønsket at medvirke i tv-indslaget. Vi ville også gerne have haft en kommentar fra Københavns politi om deres kontrol af sexbutikker, men på grund af klimatopmødet har de ikke haft tid til at tale med os. Og det er ikke kun i de københavnske butikker, det ulovlige stof er let at få fat på. En hurtig rundspørge blandt 10 europæiske internetbutikker, der forhandler stoffet, viser, at poppers er meget let tilgængeligt.
Vi bruger et dæknavn og skriver til hjemmesiderne, at vi bor i Danmark, hvor poppers er ulovligt, men om det alligevel er muligt, at de kan sende det til os diskret. Hos poppershop.eu skriver de: Vi sender dagligt en masse flasker med poppers til Danmark. Vi sender dine varer med almindelig luftpost, så du får ingen problemer i tolden. Det samme gør sig gældende for topofthepoppers.com. Vi har før haft mange bestillinger fra Danmark uden problemer. Alle vores pakker sendes diskret. Også hos primopoppers.com er bestillingen problemfri. Jeg sender til Danmark uden problemer. Pakken kommer som kunstforsyninger, og intet indikerer poppers. Det er toldekspeditionen ved Kastrup Lufthavn, der er ansvarligt for at tjekke pakker sendt med luftpost fra udlandet. Siden det frie marked trådte i kraft i 1993, er det ikke længere muligt for told og skat at tjekke pakker sendt til Danmark fra andre EU-lande, udover med stikprøver eller hvis der er begrundet mistanke. Det betyder, at det er nemt at smugle stoffer som poppers ind i Danmark, og Rigshospitalets narkotikalaboratorium, som analyserer konfiskerede stoffer, har der også kun haft 2 sager med poppers i hele 2009. Toldinspektør i Kastrup Lufthavn, Axel Grønkær, forklarer: Det er ikke noget, vi har haft specielt fokus på. Det har mere været bredt, at vi har lavet nogle aktioner rettet mod alle de her nye stoffer. Men altså, vi kunne da gøre mere, hvis ved at lave en målrettet indsats lige nøjagtigt mod det. Ikke? Men det er jo også noget med ressourcer, hvor vi også skal sidde og se på, om vi i det hele taget kan bruge mange ressourcer kun for at se på det lille område. Ikke? Altså, men så helt ærligt så siger, så har vi heller ikke haft den opfattelse, at poppers det var det allerstørste problem. Til gengæld foreslår Axel Grønkær, at man lægger indsatsen et helt andet sted. Når det nu er lovligt i nogle EU-lande, jamen så skulle man prøve at gøre en indsats for at få det forbudt, i hvert fald inden for EU. Ikke? Det vil jo hjælpe noget. Selvom Jesper kun har prøvet poppers én gang, er hans holdning til stoffet klar. Jeg har prøvet det den ene gang, og har bestemt ikke lyst til at prøve det igen. Det er ikke det værd.